Vi kører. Godt. Velkommen til Dit Vinhus YouTube-kanal. Det er blevet sommer, eller det er i hvert fald forår, og vejret ligner sommer. Og det har selvfølgelig betydet, at vi hos Dit Vinhus straks har fundet noget vin frem, der passer til sommer og sol. Det er Lambrusco, vi skal tale en lille smule om i dag. Og I kan nok alle sammen huske sådan, eller nogle af jer kan i hvert fald, dengang Lambrusco, det var sådan noget, der var meget, meget billigt og meget, meget lysrødt, man fandt i supermarkedet. Det er der ikke tale om længere. Her er der tale om det, der hedder en rigtig Lambrusco. En mørk Lambrusco, som stammer nede fra Norditalien, hvor de er knivskarpe til at producere Lambrusco. Skal vi ikke åbne den og se lidt på, hvad det er, vi har med at gøre? Det er jo sådan, når man åbner museerne vine, så skal man være meget forsigtig, for flasken har jo et vist tryk, og det skal vi jo helst ikke have, sådan at proppen rammer nogen. Så derfor holder man om proppen og drejer flasken for på den måde og stille og roligt og få proppen af. Så har vi flasken åben. Og som vi kan se, så er der tale om en let muserende og helt rød drik. Den dufter fantastisk i næsen. Lækre, røde, modne frugter og en lækker sødme, som kommer ind i møde. Lambrusco er noget, der er rigtig godt for dem, der godt kan lide en lille smule sødere vin. Og jeg må bare sige, i munden masser af røde frugter og en sødme. Så perfekt til det her gode vejr og perfekt på terrassen. Lettere grillretter og pastaretter, det vil være helt rigtig godt. Så kig ind på ditvinhus.dk og find vores Lambrusco. Du finder 6 flasker af den her fantastiske Lambrusco for 399 på Dit Vinhus. Vi glæder os til at servere vin for dig.